Hej så, mit navn er Michael Wulff, og jeg sidder her sammen med redaktionen på websitet heltnormalt.dk, og vi har netop udgivet det her årshæfte, som er en knivskarp satirisk gennemgang af året, der er gået, og af den tid, som vi lever i. Dolph kommer ind ad døren! Lynhurtigt op som en ninja. Ingen så noget. Faktum. Dolph, hvad laver du her? Når Dolph ser på dig, Wulff, ser jeg spildt potentiale. Hvis du havde taget dig sammen, kunne du være blevet til noget. Du kunne have været multihandicappet, eller måske endda mongol, eller ingrediens i noget kødpålæg. Hvad er det her? Det er Helt Normals årshæfte. Danske børn må ikke få øl i børnehaven. Man kan kalde det en form for portræt af Danmark. Hvem har ansvaret? Politikerne, magthaverne, dem inde på Christiansborg. Det er tid til, nogen må gøre noget. Landet er i opløsning. Christiansborg, gør klar til invasion. Nu kommer Ja! Nu går Dolph ind på Christiansborg. Vi lever i et land med en regering, som har lige så lidt folkelig opbakning som ostefinger, napalm eller blodig afføring. Helle Thorning har i 10 år hverken privat eller offentligt sagt et eneste ord, der ikke var skrevet og gennemtestet af hendes tusindvis af spindoktorer. Helle har gjort det samme for troværdighed, som brødrene Prise har gjort for folkesundheden. Knus den fuldstændigt! Højrefløjens leder er den kluntede, evigt småsnaldrede festoriginal Lars Løkke Rasmussen. Lars Løkke er en form for dej, der holder sammen med et slips. Uden slipset ville der bare ligge en stor klat dej midt på gulvet, som folk så ville vade i, og så ville alle have dej på skoene. Det ville være en værre svinesti, og det er indiskutabelt. Ingen danske politikere har evnerne eller udstrålingen til at lede et land. Why do birds suddenly appear every time you are near? Hvem er denne skikkelse? Denne førerbunker af en mand? Jeg hedder Joachim, og jeg er medlem af Folketinget. Du er et sublimt arisk muskelbund. Du bør lede dette land. Tak, tror jeg nok. Kom, vi to skal planlægge en revolution. Joachim, tag min hånd. Der er en dejlig bænk. Sæt dig ned på den, Joachim. Ja, sæt dig på bænken. Sådan. Joachim, vi starter med at skabe vores egen her. Vi håndplukker krigerne. Første mand bliver Allan Simonsen. Allan er en elegant hvid ninja, der har vist hele nationen, at mænd ikke kan eller skal danse. Pøbelen elsker denne lille badutspringer. Dolph vil klone Allan Simonsen i over 5 millioner kopier. Enhver dansker bør have deres helt egen Allan. Yes, sir! Jeg ved ikke helt, om det er teknisk muligt, Dolph. Vi skal skabe et samfund, hvor der ikke længere skal være debatter eller afstemninger. Du skal enerådigt bestemme alt. Demokrati? Nej tak. Danseglade kuglestøder som hensynsløs leder af et ekstremt fascistisk militærdiktatur. Yes, sir! Jeg er faktisk ret stor tilhænger af demokrati. Dolph bliver så ked af det nu. Dolph er faktisk ret sårbar nogle gange. Især bliver han nærmest mut, når en kriger-bødel-skønhed svigter og viser tegn på at være en frødende kommunist. Jeg er ikke kommunist, Dolph. Jeg afskyr alle former for totalitære styreformer. Nu er det nok! Jeg lytter til det, du siger. Dolph tænker, at din mund er blevet fortryllet. Den er blevet til en trakt, hvor igennem der kun kan komme dumheder, nonsens og rablende fuldemandsvrøvl. Det gider jeg ikke høre på, Dolph. Du går langt over stregen. Hov! Hvad? Ingen forråder, Dolph! Joachim, du skal dø! Død ved kølle, Joachim! Nej! Giver du mig en hånd, Joachim? Ikke gå! Joachim!